Hej mor. Hej mor. Skal du have mange gæster? Ja. Nå. Og ved du hvad, så har jeg et problem. Nogle dejlige jeg ved ikke, hvad Michael spiser. Nej, men jeg ved ikke, hvad Romano spiser. Nå. Hvad er det mad, der er, Rita? Ja, når det er, hvis du har noget brød til Romano, så klarer han det at være nok. Jeg har købt et stort franskbrød. Hvad er det her for noget? Hvad er det til? Det er jomfruolie. Er det noget, han skal drikke, Romano? Ja, ja. Ja, og så siger han, at det er også godt til mig, så det... Er det rigtigt? Ja. Ja, men han drikker det jo i salaten. Nå. Så hvad skal vi sige, den er færdig, men den skal jo have nogen, hvad hedder det? Den skal jo grilles, ikke? Men jeg tror, den er sprød. Den ser sprød ud, kommer. Nogle gange, når man griller. Nej, men altså, det er jo også bare, når det gider slet, det skal du heller ikke i dag. Nej, vel? Nej, fordi så bliver det galt, hvis hun begynder på noget i dag. Det er en lille runker, der hører lige efter mig. Kører det efter mig, så skriver hun her, jeg var lige kommet. Det er Vi skal være glade. Nu vender vi det op igen, ja. Altså, den ene er altså ikke sprød, men det er altså ikke. Det er bedre end Vi dit. skal have den der sprødest. Jeg kan holde det i en hånd. Og så når folk skal have mere, så giver den af. Hvad så? Nu skal hun ikke til. Hvor gjorde vi af stolen? Den står herovre, fordi jeg tænkte, at vi skal have en gaffel. Så. En gaffel. Det må hellere være pæne. Ja, det passer på. Jeg skal lige have noget andet. Ja, der er nok ikke nok kød. Er det bamse? Det er jo lige pusset. Jeg står med, men ja, det er jo mange ting, som man ikke i hånden. Ja. Jamen, John, du kan lige huske. Det er så svært. Ja. Det er dejligt mad. Må jeg gøre tom den der? Det er også fedt, dem du giver på. Det er også spiser også med den der maskine. Det var lige, han har vokset så meget. Ja, han bliver stor. Det er kun at dig. Ja, det er rigtig dejligt, at det er stort. Ved ikke, ud af. Er pænt for, ikke? Ja, det gør jeg, da. Har du mad på skeen? Nej. Det er rigtig Nu får man fjerne med